Velkommen til Beer for fra Beer Og Brewhouse. Har du nogensinde tænkt på, hvad forskellen er på hjemmebryg og et mikrobryggeri? Det har jeg, og det har jeg så også undersøgt. Så prøv at kigge med her. Hvis du godt kunne lide videoen, så husk at trykke like og subscribe hernede i hjørnet, så bliver jeg rigtig glad, og du får også de nyeste videoer direkte i dit YouTube-feed. Du kan selvfølgelig også finde mig på Facebook og Instagram. Tilbage til emnet. Forskellen på et mikrobryggeri og hjemmebryg. jeg tror, jeg bliver tit spurgt, kan du brygge en lige så god øl? Altså af venner og så videre og familie. om jeg kan brygge en lige så god øl, som dem man kan købe i butikken. Ofte så er mit svar, at jeg kan, jeg kan brygge bedre øl, end de mest gængse øl, der er i butikkerne. Men jeg har altid været nysgerrig på, om jeg kunne klare mig med nogle af de bryggerier, jeg rigtig godt kunne lide. Så derfor var det sjovt at komme ud og brygge en øl sammen med Casper Bøge. Og så prøve at brygge den derhjemme, og så se, hvad forskellen egentlig var. Og øh, for at gøre en lang historie kort, jamen så lavede vi en West Coast IPA opskrift, som vi tilpassede, så den kunne bruges på begge anlæg. Og... Øh, ja... Jeg Prøvede at tilpasse tilsætninger, så de passer med IBU og så videre i forhold til til, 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 den store opskrift, når jeg skulle tweaken til den lille opskrift. Og, øhm, og, det var velvidende, at jeg godt ved, at større bryganlæg de har en bedre udnyttelse af humlen, så jeg forventede faktisk ikke, at vi ville få den samme humleprofil. Øhm, og hvis man, ja, det kan man sådan set også høre i videoen, at det snakker folk også om, at der er forskel på bitterheden. Jeg var lidt i tvivl hvilken en jeg bedst kunne lide jeg har identificeret den, her er som den bedste i bager, kan okay. Og den er som den bedste West Coast. Okay. Æ, den her, den er crisp, og den er clean, og den er tør, og den er bitter, og, og står klart nu. Den ja. her, den er lidt mere blød. Øh, lidt mere frugtig, Men øh, stadigvæk lidt, grønt grøn og tør, som den anden også er. Ja. Øh, men, men den, er, den, har mere blødhed, som jeg, som jeg egentlig rigtig godt kan lide, øh, som kan ganske med lige bag. Ja. Men det var egentlig også den eneste ting, jeg lige sådan havde overvejet, at det ville være, at det være en stor forskel. Øhm, det vi gjorde rent lavpraktisk, jeg hentede alle ingredienserne ud ved Kasper Blue, så vi havde de samme ingredienser til at starte ud fra. Så det er simpelthen fra samme poser, samme shipment. Humlene var fra nøjagtig samme poser. Og øhm, ja, og så brugte vi en derude. Jeg brugte en derhjemme. Og man kan sige, at hele processen, øhm, ligner jo meget hinanden i princip, men metoderne er selvfølgelig anderledes, fordi at, at deres brygsystem er 600 liters. De har, et mæskekar, de har, et miskekar, de har et til varmt vand, de har kogekar, øhm, og der er masser af ventiler og haner, der kører frem og tilbage, hvor jeg bare har mit bryganlæg, som jo er et alt i system. I princippet er det det samme, men der er jo stadigvæk en masse, altså, der skal pumpes og alt muligt i deres store system, og det skal der ikke i mit. Men det regnede egentlig ikke med, at vi gøre en stor forskel. Jeg regnede med, at humletilsætningen ville betyde noget. Øhm, og det endte også med at gøre, det vi har sagtens kunne, hvis jeg lavede øllen en gang til, så ville jeg godt kunne ramme den, tænker jeg. Der skal være med noget mere bitterhed, og så er der måske lidt for meget øh, smagshumle i, i, måske i Whirlpool, øh, i min. Øhm, men en af de ting, som mange af dem, der smagte øllen, de sagde, som vi også selv kunne smage, det var, at øh, et min var mindre bitter det kunne nemt fikses med lidt ekstra bitterhumle To så var min lidt mere rund og frugtig hvor Casper Blues var mere crisp og mere sprød som en west coast måske rigtig skal være øhm, og folk havde idéer om, hvad, hvad det egentlig skyldes men jeg er ret overbevist om, at det skyldes, at Casper Blue, når de har, har kogt deres surt, bliver den pumpet over i en stor gærtank, og så gærer den under tryk. Og når øl det gær under tryk, så har gær nogle andre arbejdsbetingelser. Den laver simpelthen en renere gærprofil, så den laver ikke så mange ester. Og de her æster, de kan sagtens få øh, frugtnoter. Øhm, og med den gær, vi brugt, som er Chico Strain, altså øh, California Ale, øhm, jamen der får den nogle frugtnoter. Øhm, og i og med, at jeg bare gærer i mit gærskab, så vi gærer begge to ved 20 grader, og det tænker jeg var en god idé, fordi jeg får samlet en bedst mulig. Øhm, men se tilbage, hvis jeg skulle have ramt den samme smag, så skulle jeg måske have gæret min øl ved 16-17 grader for at få den her helt rene gærprofil til at matche deres øh, gæring under tryk. Så tror jeg faktisk godt, jeg kunne have lavet den samme mølle. Deres øl var mere klar, men øh, det kan man næsten se nu, at nu er min lige så klar, og det her det er et par dage senere. Og det er simpelthen fordi, at jeg havde jeg har kun conecrusted den, jeg har ikke brugt gelatine. Øhm, som jeg normalt gør, så bliver den fuldstændig klar i løbet af et par dage men jeg havde kun crashet den, og jeg havde godt nok tabet en enkelt øl af, men jeg ville ikke tabe for meget af, fordi der skulle også være til de besøgende. Og så var jeg med 3S2, plus jeg småløb ned ad Nørrebrogade med, med fadet på en sækvogn. Så det bundfald, der var, det var kommet op igen. men som man kan se nu, der er den super klar. Så klarheden er der altså ingen forskel i. Det var simpelthen gæringsprofilen, Uh, og så var der hummetilsætninger, som der skal tweakes. Men jeg er 99,9% sikker på, at hvis vi lavede forsøget en gang til, så ville jeg kunne lave øllen, så man ikke kunne smage forskel. Simpelthen ved at gave ved en lavere temperatur, og ved en lavere temperatur, uh, og så give den noget mere bitter humle. Og måske lige skulle lidt ned på whirlpoolen. Der, er, der, der, er min, min mere humpet i smagen. Ikke så bitter, i forhold til deres, der var meget mere klar og mere bedre. Så jeg skal lige tweakes lidt der, men, øh, men, ja. Så det er simpelthen konklusionen på mit lille forsøg her, eller på vores lille forsøg. Det er, at der er forskel i proces. Der er ikke forskel i kvalitet af øl. Man kan godt bruge den samme øl hjemme, som man kan på et stort bryggeri. Hvis man har styr på sin proces, hvis man har styr på sin hygiejne, hvis man har styr på sin øh, oxidering, øh, og hvis man har styr på sin temperatur under gæringen. Man kan også godt gøre under tryk derhjemme. Det, øh, det koster lidt mere end de gasband jeg har, så, så det har jeg ikke lige råd til. Men, øh, men det kan man også godt få, og, øh, og så vil det måske være endnu enklere at få øllen til at matche mikroprovidence, hvis det er det, man vil. Fordi det er jo ikke nødvendigvis ensbetydeligt med, at det bliver bedre øl. Men, øh, men det her det var et eksperiment for ligesom at kigge på forskellene mellem mikrobøgeriet og hjemmebryg. Så ja, husk endelig at trykke like og subscribe ned i hjørnet, hvis du godt kunne lide videoen. Så bliver jeg virkelig glad, og øh, du får de nyeste videoer i dit YouTube-feed, så du kan følge med, hvad der sker. Og øh, du kan også følge mig på Instagram og Facebook, og har du nogle kommentarer, så er du meget velkommen til at skrive på enten Instagram og Facebook. Du kan også skrive via beerstories.dk, eller du kan bare skrive ned i kommentarerne, så skal jeg nok svare på dem. Ellers så er det jo bare at have glædelig bryg derude.